At Citroën går ind i et projekt i en folkeskole, som det her tilfælde er Mølleskolen i Ry, det virker måske lidt underligt, men baggrunden for det, det er, at Christian rent faktisk prøver på at ændre folkeskolen til noget, som i fremtiden bliver det, vi har brug for. Christian spurgte mig på det allerførste møde, jeg havde med ham om det her projekt, at om jeg vidste, hvad vores medarbejdere lavede om 10 år. Og da jeg havde fået lov at tænke lidt over det, så tænkte jeg, det ved jeg faktisk ikke. Det var et meget åbent spørgsmål. Og så siger han, hvordan kan jeg så uddanne 10 års folkeskole, eller igennem 10 års folkeskole uddanne eleverne til at blive klar til det liv og det arbejdsliv, der ligger bagefter? Og det var et super godt spørgsmål. For der er ingen tvivl om, at de kompetencer, vi får brug for i fremtiden, er nogle kompetencer, som handler meget om evnen til at lære nyt, evnen til at tilpasse sig i projekter og evnen til at være en del af en samfund på en helt, helt anden måde end i dag. Så Christian, han prøver med projektet i Ry at ændre folkeskolen lidt indfra. Fokus på projekter, fokus på måden, man lærer på, og ikke så meget fokus på den folkeskole, der blev skabt for en hel del år siden. For Citroën, så isoleret set, så lever vi af de kompetencer, vores medarbejdere har med ørerne. Og når man så kigger ind i fremtiden og ikke rigtig ved, hvad det er for en kompetencer, så er der i hvert fald en ting, der står helt klart. Og det er, at evnen til at lære, er faktisk det vigtigste. Og man får motiveret børn ud af skolesystemet, som er klar til den udfordring. Så derfor gik vi oprindeligt ind i projektet, og vi vil gerne støtte op med et projekt, hvor Christian og Mølleskolen, eller folk omkring i Mølleskolen, de prøver faktisk at lave en forandring indenfra, som vi synes er helt rigtigt. Altså, hvordan vi som erhvervsvirksomheder kigger på fremtidens folkeskole, er også et godt spørgsmål. Det handler i stor stil om, at vi rent faktisk får nogle mennesker, nogle hele motiverede mennesker, ud af folkeskolen, som har lært at tillære sig ny viden. En folkeskole, hvor man har en masse faktuel viden, er selvfølgelig vigtigt. Det er vigtigt, at man kan læse, det er vigtigt, at man kan skrive, det er vigtigt, at man kan sprog osv. Men det er lige så vigtigt, at man forstår, hvilken forandring, der foregår i verden. Hvad betyder digitalisering i børnehøjde egentlig for de børn, der skal forlade folkeskolen? Der er diskussion i øjeblikket, om man skal have digitalisering på skoleskemaet i folkeskolen. Og set herfra, fra som erhvervsvirksomhed, så er det selvfølgelig klart ja. Og det er også set herfra som far, og som far til mange børn, at det er vigtigt, at de får tilegnet sig viden, fordi digitaliseringen og hele det nye samfund, der er derude, kommer til at betyde utrolig meget for dem, ikke kun i forhold til deres jobmuligheder i fremtiden, men også til, hvordan man begår sig i alle mulige andre sociale sammenhænge. Så evnen til at forstå konsekvenserne af den teknologiske udvikling, evnen til at arbejde sammen, og evnen til at være sammen med andre mennesker om at løse projekter, det er helt centralt for, hvordan vi ser folkeskolen. Altså det, vi i Citroën kan bidrage med på projektet i Ry i praksis, det er selvfølgelig ud over nogle penge, som selvfølgelig er et fundament for, at man kan lave nogle af de ting, der er der, men ikke det vigtigste. Det vigtigste er faktisk, at vi med vores viden og vores kompetence omkring teknologi og omkring projekter er i stand til at hjælpe Mølleskolen i Ry med at nå nogle af de mål, de vil med deres undervisning. Det er også et spørgsmål om at gøre opmærksom på projektet, at vi som en erhvervsvirksomhed, som jo ikke umiddelbart har en hel masse med folkeskolen at gøre, går ind i sådan et projekt her og kommunikerer omkring det og gerne vil hjælpe Christian med at fortælle hans historie. Det giver også mening både for Christian og for os. Vi vil gerne fortælle historien om vores virksomhed, som handler om mennesker med kompetence, og Christian vil meget, meget gerne have, at nogen fortæller om hans projekt, så det bliver tydeligt for enhver, at det ikke kun er hans idé og hans projekt.